Porque poi explosion. Michael Job Training. Oh nein, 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 ich nicht, nee, danke. I got Khan Rapidash Sangs. Check down. Thank you.
Er det min mus, du har taget? Det tror jeg, det var. Ja, okay. Det er den, jeg selv har med hjemmefra, du. Ja. Fordi der ikke er nogen mus herude. Så. Choke mama. Sommer, Chuk, du slipper altså ikke. Thank you.
Yes, Queen Kelly. Hey, er det champion, lille Peter Sommer. Hvad så, hvad så, hvad så, Morten? Jeg føler sig lidt ivrig at prøve at nå en høj score. Altså mine små milde damer. Mm.